Reaktionsorden og aktiveringsenergi af Alexander, Laura og Rune. Formål: at finde hastighedsudtrykket for reaktionen mellem persulfationer og iodidioner, og at vise, at reaktionen følger Arrhenius' ligning og derudfra bestemme aktiveringsenergien. Reaktionerne er som følgende. Reaktionshastighed. Hvis vi har en vilkårlig reaktion med reaktanterne A og B, der bliver til produkterne C og D, så for at det i første omgang kan blive til produkterne C og D, kræver det, at A og B kan kollidere, og at aktiveringsenergien er tilstrækkelig til forsøget. Aktiveringsenergien afhænger fra forsøg til forsøg. Og helt konkret så kan reaktionshastigheden defineres som en nedgang i stofmængdekoncentrationen af en reaktant per tid. Et eksempel kunne være, hvis vi igen havde følgende reaktion, og jeg vil udtrykke reaktionshastigheden for reaktanten A, så vil det komme til at se ud som følgende. V er lige med minus dA over dt, og her er det altså tale om for reaktanten A. Der er et minus foran, fordi at koncentrationen af reaktanterne jo altså er faldende. Vi kan selvfølgelig også finde et udtryk for reaktionshastigheden for de andre reaktanter og fra produkterne for den sags skyld også. For reaktant A og for reaktant B er det så godt som det samme. Her skal det siges, at de små bogstaver er mængden, altså koefficienterne, der står før reaktanterne og før produkterne. For produkterne, der skal det siges, at minuset er væk, fortegnet er positivt, og det er altså fordi, at koncentrationen af produkterne stiger. Hvis man afbilder det sådan rent grafisk, så vil det for, i hvert fald i A's tilfælde, se ud som følgende. Her har vi koncentrationen op af y-aksen, og vi har tiden hen af x-aksen. Og så får vi den her kurve her, og der vil reaktionshastigheden jo altså være tangenten til den her kurve, altså dA over dt. Og hvis man snakker om faktorer, der kan påvirke reaktionshastigheden, så kan man komme omkring temperaturen. I takt med at temperaturen stiger, vil molekylerne bevæge sig hurtigere og kollidere med højere energi, og derved også komme nemmere omkring aktiveringsenergien. Der kan være tale om en katalysator. Den går simpelthen ind og sænker aktiveringsenergien. I visse eksperimenter kan der være tale om overfladearealet. Dette forsøg er i vanlige opløsninger, og derfor påvirker overfladearealet altså ikke reaktionshastigheden. Men der kan også være tale om reaktionen, eller koncentrationen, og her når vi til hastighedsudtryk. Reaktionshastigheden aftager i takt med, at reaktionen forløber. Dette skyldes, at reaktionshastigheden er afhængig af koncentrationen af reaktanterne. Hvis der er flere molekyler, der kan reagere, altså støde sammen per tid, så er reaktionshastigheden naturligvis også større, hvorimod hvis der er færre molekyler, der kan reagere, altså støde sammen per tid, så er reaktionshastigheden lavere. For en reaktion, hvor at vi har en reaktant, der bliver til produkter, eller et produkt, så afhænger reaktionshastigheden af koncentrationen A, og det kan vi så udtrykke som V er lige med K gange A opløftet i ente. For en reaktion af typen A plus B, der bliver til produkt eller flere produkter, der kan vi udtrykke det som V er lige med K gange A opløftet i ente gange B opløftet i ente. Her er K hastighedskonstanten, og den er varierende alt efter reaktionen, og den er afhængig af temperaturen. Samtidig skal det siges, at M og N kan man finde frem til rent eksperimentelt. Og for at komme omkring, hvis at vi i den første har, at N, vi finder frem til rent eksperimentelt, at N er 0, så er der tale om en 0. ordens reaktion. Hvis vi finder frem til, at N er 1,
så er der tale om en førsteordensreaktion. Og hvis vi finder frem til, at n er 2, så er der tale om andenordensreaktion. Samtidig kan vi også se på den anden reaktionstype, at hvis den summen af n og m er det, der afgør, hvilken type ordensreaktion det er, der er tale om. Arrhenius' ligning er opkaldt efter Svante Arrhenius, og den er udtrykt ved K er lige med K0 gange E opløftet i minus EA over R gange T, og her er K hastighedskonstanten, som vi snakkede om før. K0 er en konstant, der er proportionel med antallet af effektive stød per tidsenhed. EA er aktiveringsenergien, er gaskonstanten, T er temperaturen. Og Arrhenius' ligning beskriver temperaturens indflydelse på kemiske reaktioners hastighed. Og ved en logaritmitering får vi altså udtrykket lnk er lige med minus EA over R gange 1 over T plus ln til K0. Og ln, hvis vi afbilder ln til K afhængigt af 1 over T, så kan det bruges til at bestemme aktiveringsenergien. Opstilling og udførsel. Del A. Bestemmelse af M og N. 100 ml bærglas placeres på et hvidt stykke papir. Hvidt stykke, for at vi kan se farveændringen. 4 reagensglas fyldes med 20 ml 0,2 molær natriumpersulfat, og 4 reagensglas fyldes med 20 ml 0,1 molær natriumpersulfat. 8 reagensglas fyldes derefter med 10 ml 4 gange 10 minus 30 molær natriumthiosulfat. Indhold og stivelse. Stivelsen er det, der gør, at det får en farve, når det reagerer. Efterfølgende tilsættes en angivet volumen 0,02 kaliumjodid og en angivet volumen 0,2 natriumklorid. Og efter en enkelt omrøring, efter de er tilsat til opløsningen, så startes stopuret, og igen stoppes stopuret efter farveskift. Her ser vi vores resultater for målserie 1 og målserie 2, og de angivne volumer vises her, og her, og her, og her. For del B. 4 250 ml bærglas fyldes 3/4 op med lunken, køligt og koldt vand, og et fyldes med kombination af vand og isklumper. Den sidste måling foregår ved stuetemperatur. 3 reagensglas isættes hver bærglasene, hver indeholdende 10 ml 0,2 molær natrium, Na2S2O8 og 10 ml 0,2 molær KI og 5 ml 4 gange 10 minus 30 molær Na2S2O3 med stivelse. De skal tempereres i 15 minutter. 100 ml bærglas findes derefter frem, sættes på et hvidt stykke papir som før. Først hældes thiosulfatopløsningen og persulfatopløsningen, og efterfølgende kaliumiodid. Der røres en omgang, stopuret startes og stoppes igen ved farveskift. Denne proces gentages for alle. Her ser vi vores tid og den givne temperatur, alt efter hvilken type der er tale om. Første del af databehandlingen var, at vi skulle udfylde det her skema her. Og for at finde V, skulle vi tage den tilbageværende aktuelle koncentration af S2 O8 minus og dividere det med tiden. Og den tilbageværende koncentration var 4 gange 10 minus 4, som er så divideret med den tid vi havde, og det giver alle de her tal. Og opgave nummer 2, så skal man afbillede en funktion, altså V, som er en funktion af de tilbageværende iodid, aktuelle koncentration af iodid. Og der er begge grafer, og begge grafer skulle ikke være i samme måling, fordi at det er 2 forskellige koncentrationer. Det starter med så acceleration eller reaktionshastigheden og er forskellig fra graf til graf. Og vi skal bestemme n, som er ordenen for den første ting, og vi kan se at b er meget meget tæt på 1, og i formlen som er a
gange k b'ene, så er b svarer til den orden, der er i. Og derfor er n 1, fordi at det er meget tæt på 1. Så vores ting er ikke, vores graf er ikke 100% rigtigt, men det er meget tæt på 1, så det er en første ordens. Og skal man sammenligne de to grafer og bestemme værdi for m, m er også 1, fordi at det andet b også er 1. Og de to grafer er ligesom forskellige i hvor meget koncentration der var til at starte med. Og i den, hvor der er mest, den første her, hernede, kan man sagtens se, at den starter ligesom på 0,000005, og den anden starter på 0,00001. Og man kan se, at den her starter den først efter de første 0,4, for den går fra 0,02 til 0,04, der går den cirka, sådan 1 op. Og her der går den, det der svarer til 5 op, som er, altså, det vil sige, den starter på en højere koncentration af iodid, og der kommer hurtigere og hurtigere mere af det, så reaktionshastigheden er hurtigere, eller er mere og mere, så den reagerer hurtigere og hurtigere, mere koncentration der er. Og så 4'eren, der skulle vi finde den samlede reaktionsorden, som er 2, fordi man bare lægger de to reaktionsordener sammen. Og vi skal finde et hastighedsudtryk, og det er bare v gange, eller v, hastigheden er lige med k gange den aktuelle koncentration opløftet i orden gange med den aktuelle koncentration af iodid opløftet i den anden orden. Og k er en konstant. For at beregne reaktionshastigheden bruger vi følgende formel. V er lige med 4 gange 10 i minus 4 molarmasse over tid. Vi starter så med at sætte vores første tid ind, som er 48,10 sekunder, og indsætter det i formlen. Det giver os et resultat, som ser følgende ud. Herefter gør vi det ved de andre værdier, og får følgende reaktionshastigheder. For at beregne hastighedskonstanten bruger vi så igen en ny formel, som ser således ud. Herefter indsætter vi koncentrationerne af stofferne og den beregnede reaktionshastighed. Det giver os et resultat, som er k lige med følgende. Det gør vi så med de andre værdier og får igen en lang række resultater ved de forskellige værdier. Herefter skal vi så finde ud af, hvad den forventede værdi for K er ved en temperatur på 80 grader. Ved 80 grader er 1 over T lig med følgende, og vi kan så opskrive den forventede K ved følgende funktion. Nu indsætter vi så vores 1 over tid og solver for K. Det giver os følgende resultat. Efterfølgende finder vi så reaktionstiden, hvis forsøget var udført ved 80 grader. Vi bruger igen de tidligere nævnte formler og indsætter vores værdier. For at så beregne tiden, bruger vi følgende formel. Herefter isolerer vi så T
og får så et resultat, som bliver 7,08015,819 gange 10 i 8. For at kigge nærmere på vores fejlkilder, kan det udstyr, vi har brugt, ikke være rent og dermed indeholde rester af kemikalier, hvilket har påvirket resultatet. En anden faktor kan være, at de målinger, vi har skulle lave ved at indsætte kemikalierne, ikke har været helt præcise, og dermed har vi fået en måleusikkerhed. En tredje faktor kan være, at vi har taget tid på forsøget. Vi har taget tid på, hvornår forsøget reagerede. Vi kan have startet, når tiden starter med at skifte farve, eller i det, at farveændringen var fuldendt. Formålet med forsøget var at finde hastighedsudtrykket og bevise, at det fulgte Arhens ligningen, og vi kunne finde aktiveringsenergien, og eftersom vi ligesom har gjort det, og fejlkilderne er sådan lidt usikre, fordi det ikke, der er ikke så mange fejlkilder, der er sådan lidt svære at gå noget ved, og sådan noget, men altså forsøget er vel lykkes godt, ifølge vi har fået små afvigelser på hastigheden og aktiveringsenergien, så vi kan ligesom se, at det er et forsøg, der lykkes godt, og det viser godt det med reaktionshastighed og aktiveringsenergien.